Hvem er Javert? Javert, han er skurken. Skurken nummer 1 i den her forestilling. Den onde selv, som vil Valjean til livs, har et eller andet ubændigt had til den mand, og kan slet ikke se, at der er nogen fejl i Javert selv. Han kan ikke se på sig selv, at han har nogen fejl. Jamen det er jo altid fascinerende. Også fordi de er jo personer, som et eller andet sted føler, at han selv ligger langt væk fra, som jeg er som person. Men det har altid været mit lod. Jeg tror, det er, når man har de mørke farver, jeg har, og har det udseende, eller hvad hedder det, og den stemme, jeg har, så er man ligesom skabt til. Altså jeg har lavet karriere på at være den sjove, den tossede, eller den virkelig onde. Det er sådan mit kendetegn. Jamen, jeg glæder mig, fordi det er første gang, jeg skal synge det her parti. Det er rolledebut, så det glæder mig. Og nu har jeg sådan for første gang her mødt Karsten. Jeg glæder mig enormt meget til at skulle synge sammen med Jesper Lundgaard. Jeg har sunget en enkelt koncert sammen tidligere. Og glæder mig bare så meget til at lave den her forestilling her. Så jeg var virkelig glad for at få budet. Jamen, publikum kan jo glæde sig til en fantastisk musical. En musical, som nu er jo operamand, så for mig at se er meget tæt på at være opera. Den er jo det, der hedder gennemkomponeret. Der synges jo hele vejen igennem. Så det er jo opera, bare der baserer sig på et andet tonesprog. Altså et mere poppet, rocket tonesprog end den klassiske musik. Så for mig at se, så er det en opera, der bare baserer sig på noget andet. Altså for mig at se, så kommer man igennem alle følelserne, og det er det, som der er ved musikdramatik. Altså om det enten er musical, eller om det er opera, det er ligegyldigt. Men musik kan et eller andet. Det forstærker alle de følelser, vi har. Ordene får en ekstra betydning, og nogle gange forstår man måske ikke helt, hvad der bliver sunget, men så ligger der akkorder nedenunder, der fortæller helt nøjagtigt, hvad er det, vi skal føle her. Og det er det, der sker. Det er det, der er så vidunderligt. At vi bliver decideret voldført. Altså, vi tager publikum ved hånden, og så får de simpelthen en rutsjetur i følelsernes karusel.